Bedste områder at bo i Austin, Texas. Downtown Austin. Er dette din første tur til Austin, er Downtown stedet for dig. Her finder du Texas State Capitol, spændende uteliv og flotte museer. Øst Austin. Et af de mest trendy nabolagene med lokale attraktioner som George Washington Carver Museum og South Congress. Vort tredje område er en drøm for Instagrammere. Silker. Rejser du med familie, er Silker stedet at bo. Besøg Silker Metropolitan Park for friluftsliv og udforsk Silker Botanical Garden og Rødelvens kulturdistrikt. For dig, som elsker fest og musik. Find hoteller for ethvert budget i blogartiklen hvor på misturist.no. Klik på linken for at læse mere. Jeg ønsker dig en fantastisk rejse.